I dag vil jeg binde den her. Det er en flue, som er bygget op som en uldsok, men i en farvekombination, som jeg har set på en flue, der hedder Tildas, som jeg har set på Facebook, bundet en, der hedder Per Carlsen. Per Carlsen har fanget mange laks igennem tiden, og også nogle rigtig store nogle. Senest fangede han en på den her farvekombination sidste år til premieren. Derudover så har jeg taget nogle elementer og puttet ind i den her fra en anden gut, som hedder Kim Sørensen. Netop for at gøre uldsokken mere anvendelig til de danske forhold, så har jeg givet noget vægt med en kugle heroppe foran. Så en fed komposition. Jeg har siddet her og bundet en hel masse fluer her til morgen, og den her kombination synes jeg er den fedeste, og den her den kommer til at være i min boks altid fra nu af. Det er en mega, mega fed måde at lave sådan en uldsok til da dansk variant over en masse forskellige temaer og sådan nogle ting. Godt, lad os gå i gang. Det første, vi skal bruge, er et Pro Classic Tube, som simpelthen bare er sådan et 2,3 mm plastrør her. Nu skal jeg ikke lige smelte noget dubbing med. Der smelter jeg lige en lille krave i bunden af det, inden går i gang. Sådan der. Simpelthen bare for lige at have afrundet enden af den her. Sætter jeg det i mit stik. På min Pro rørfluenål. Sådan der. Og så begynder jeg at binde her lidt op på selve røret, fordi jeg skal have plads til noget flad guldtændsel ned i bunden af den her. Sådan der. Simpelthen for lige at lave en tag. Så tager jeg en strimmel holografisk guldtændsel. Sådan der. Så vikler jeg det rundt om, så jeg lige får et lille fikseringspunkt hernede, et lille hugpunkt hernede inden. Jeg lader lige lidt plads være til til krogstyr og sådan noget. Så binder jeg det ind. Og klipper af. Så sidder det der, hvor jeg gerne vil have det, og så er alt sådan det skal være. Sådan der. Bare lige det, hvor langt er det der? Det er 3-4 mm. Man kan selvfølgelig variere den her i størrelse, alt afhængig af, hvordan og hvorledes. Så skal jeg bruge noget guldfasan til det første hakkel. Der skal jeg bruge en af de her røde fjer, der sidder herude på siden af guldfasanen. Og de bliver desværre ikke brugt til så voldsomt mange ting, men det er faktisk virkelig, virkelig nogle fede fjer, som ser rigtig, rigtig godt ud på havet og laksefluer. Og det er en fed fjer at bruge i bunden af den her, fordi den er lidt længere. Og der er helt så mange fibre på, så det giver sådan et godt sådan hakkel, der sådan lidt kan, hvad skal man sige, kille laksen lidt på næsen og havreden for den sags skyld. Så det er virkelig nogle fede hakler. Samtidig så kan guldfasan desværre være lidt svært at skaffe til tider, så har du ikke en guldfasan skind, så kan jeg varmt anbefale dig at gå ud og få anskaffet et, for ja, hvem ved, hvornår man kan skaffe nogen af dem igen. Så tørner jeg simpelthen bare det som hakkel her. Som I godt kan se, så er der ikke så voldsomt mange fibre her, så det er ikke så mange tørn, jeg kan tage med det her. Men det gør heller ikke noget, fordi den skal være lidt sparsom hernede i bunden. Jeg kan nok kun lave 2 tørn med det her, men det er okay. Det er helt okay. Det er sådan, det skal være. Sådan. Får jeg sådan en fin hakkel hernede, som er sådan meget flot rødbrun, som står rigtig, rigtig godt i nuancen og tonen til Storåen og Skjern og de der vestjyske åer. Klipper lige alle stumperne af her. Sådan der. Så på tildagen, der bliver brugt noget pink crystal flash i halen, og jeg snakkede med en gut om den her flue, som hedder Jonas, og han sagde, at det var meget vigtigt, at der var noget af det, så det må vi hellere få puttet lidt af i. Det er der også på det billede, jeg så i øvrigt. Så jeg tager en 3-4 stråler af det her crystal flash, og så binder jeg det ind og prøver så vidt det er muligt sådan at fordele det mellem mine fingre her, sådan, så det kommer til at ligge sådan. Man behøver ikke binde dem ind enkeltvis, men sådan, det skal jeg gerne ligge sådan, så det ligger sådan lidt hele vejen rundt om. Laver dem lidt lange, så kan jeg altid klippe dem til i længden bagefter. Sådan, så det passer. Hvis jeg ikke synes, jeg har fået fordelt dem helt, det gik nu egentlig rimelig godt her. Så kan man altid tage nogle af dem, der vender fremad, og så vende bagover. Jeg vil faktisk godt lige have en enkelt, der er herovre på den her side her. Så jeg tager lige den ene af dem og binder ind. Så har jeg 5 stråler hele vejen rundt om. Det er super. Klipper jeg dem af. Sådan. Så laver jeg lige et underlag af bindetråd her lidt opad, hele vejen derop til, hvor jeg vil have min krop. Det, som er tricket nu, det er at lave en krop, som er, for proportionerne bliver rigtige på den her, så skal man lave en krop nu, som er længere end sin tag, men ikke voldsomt lang. Til det tager jeg noget rød Salmo Supreme op.
Der er en lille smule flash i og sådan nogle ting, og det er faktisk udmærket. Det vigtigste her, det er, at man ikke gør det for voldsomt. Når vi skal have taperet den krop her, så skal den være tykkere end hvad skal man sige, end den ovale guldtinsel, men den skal ikke være for tyk. Sådan så, at kroppen gradvist bliver tykkere op efter. Det er også sådan lidt, det strider sådan lidt ud i det her. Der er en lille smule flash i og sådan noget. Det er rigtig, rigtig fint. Det her Salmo Supreme. Jo, den fed dubbing til virkelig, virkelig mange ting. Ikke kun til Brenda. Kommer en masse, masse fede farver. Laver en helt fantastisk flot lilla også. Og golden sunburst. Og alle mulige fede farver. Jeg er glad for Salmo Supreme dubben. Sådan der, så har jeg lavet en lille dubbing. Knold, man kunne have puttet en rib i den her, hvis man havde lyst til det, men altså jeg tvivler på, at fisken ser det ud i vandet, men det kunne man have gjort, have puttet en lille guldrib i, hvis man havde lyst til det. Det næste, vi så skal have, det er et rødt hanehagel. Og der er det vigtigt, at man tager et, der er lidt længere, fordi den her pro kugle, vi bruger, som har en hel masse vægt, den er relativt stor. Så derfor så er det vigtigt, at vi tager, jeg kan godt lide de her røde med lidt badger i, det ser godt ud på. Så jeg tager en lidt større rød hagelfjer her. Om den er badger eller ikke har badger, det kommer så ikke så voldsomt nøje. Klipper lige spidsen af, så jeg har en fin lille spids. Så binder jeg den ind med den blanke side opad. Her foran min dubbing. Sådan der. Og så tørner jeg den. Ja, den tørner en lille smule mere, fordi fibrene her er ikke en lille smule flere gange gjorde med den første, fordi fibrene her er ikke helt så kraftige, som de er på guldfasanen. Så derfor er det okay at tørne den måske en 4,5-5 gange eller noget i den stil. I kan jo tælle på videoen, jeg kan ikke huske, hvor mange det blev. Men det blev i hvert fald sådan, så det var tilpas. Sådan der. Så har jeg så næste led på fluen. Og så skal jeg faktisk lave en whip finish her. Det er ikke en så voldsomt svær flue, og den er sådan relativt hurtigt bundet, den her. Trækker jeg min whip finish ned, klipper af. Kunne man lige give den noget lak, hvis man havde lyst? Jeg har ikke lige noget lak, har jeg. Nå, jo, der var sgu lidt. Jeg får den lige lidt lak her. Bare for at gøre den lidt stærkere. Få den lige en lille smule lak. Så tager jeg så en af de her nye Pro Flexi Beads her. Der er to størrelser. Den ene er kæmpestor, den anden er stor. Der kommer også nogle mindre på et tidspunkt. Men den store her er faktisk rigtig, rigtig god. Eller den der ikke er... Ja, hvad hedder størrelsen her på? Den hedder 5,2 mm. Så den sætter jeg ind over her. Så skubber jeg den sådan set helt hen. Så det der så sker, det er, at så presser mit hagel lidt ned, sådan så det kommer til at dække hen over kroppen. Ligger rigtig, rigtig fint tilbage. Og samtidig så giver det så en yderligere tapering på kroppen, sådan så at den forreste del af fluen her faktisk nu bliver fra tynd, så bliver den lidt tykkere, og så bliver den tyk herop med den her kugle. Og det ser virkelig, virkelig fedt ud. Det er den helt perfekte tapering på det her mønster i forhold til, hvordan omledes kroppen skal være. Så bruger vi et lille cone head til sidst, som så giver den helt, helt rigtige tapering. Det sidste, jeg så skal nu, det er at lave et hagel af sådan en natur mørkebrun hane, den farve, som man oprindeligt bruger til hvad det hedder, til uldsokken. Og så er fluen sådan set færdig. Så der tager jeg igen sådan et relativt stort hagel her. Igen folder tilbage, sådan så jeg kan styre præcis, hvor langt det bliver. Så klipper jeg snippen af, sådan så jeg ikke har en så stor en at binde ind. Sådan der. Binder jeg den ind her. Sådan. Så tørner jeg den igen, sådan så den blanke side vender opad, sådan så et fibrenes naturlige svej kommer til at vende den rigtige vej. Så tørner jeg den her. Og igen, den må godt få. Hvorfor lidt tørn, lige sørge for, at der ikke er nogen hagelfibre, der er fanget. Og lige et par stykker der var fanget, dem befrier vi lige.
Sådan der. Som sagt, så tror jeg virkelig, virkelig meget på den flue her. Den ser bare helt rigtig ud. Den forventer jeg mig meget af. Også til havet og jorden. Sådan noget dagsfiskeri op i Villestrup eller... Ja. Eller nogle af de andre sådan lidt mindre vandløb. Der tror jeg virkelig på den her. Jeg tror helt sikkert også, jeg skal have nogle af dem her med til cola. Den ser fed ud. Nogle gange, så når man binder noget, så ser det bare rigtigt ud. Ser det bare rigtigt ud i stikket. Sådan der. Så laver jeg lige en whip finish. Ja, undskyld, min trådholder, den knirker sådan. Det her kunne godt være sådan en virkelig en jokerflue til premieren. Den er jo oppe i hovedet. Det her, det er, da jeg binder den her video, der er det tæt på den 1. april 2018. Så hvem ved, måske når du ser den her, så var det lige den her, der fangede mig en stor laks til premieren. Vi krydser fingre. og håber at med alt, hvad jeg overhovedet har. Det der premierefiskeri er simpelthen bare unikt og fantastisk og fedt og spændende og vildt og voldsomt. Og ja... Og en eller anden dag, så kan det jo være, at man fanger en. Så tager jeg en lille X-small sort Pro Conehead og sætter på, og det giver en helt fantastisk afslutning. Samtidig så hjælper det med at folde hacklet tilbage. Så skal jeg sådan set bare have den her ud af. Og vi kunne måske lige give den lidt sekundlim. Får lige lidt sekundlim heroppe foran. Hvis jeg har noget, jeg havde noget lige her. Noget sabagab. Får den lige lidt. Der var lidt for meget på der. Sådan der. Så holder den i hvert fald, det er helt sikkert. Skubber vi konehættet ind over. Sådan der. Så skal jeg bare have klippet ned og varmet på. Hvis jeg nu havde en lighter et eller andet sted der. Klipper jeg næsten helt tæt til. Jeg kunne måske godt blive klippet en lille smule tættere på. Sådan der. Så smelter jeg den her krave ned. Sætter fluen tilbage i stikket. Og så har jeg den her giftigt udseende flue her. Det er nogle af de her er lidt for lange, så jeg klipper dem lige en lille smule ned i længden. Sådan der. Så de rigtig kan hænge og tire havøren og laksen lige på snuden. Der, Tilda, uldsok, alt muligt gøjl og gak. Jeg synes simpelthen, det er en fed komposition til en fed flue, som fordi den ikke, netop ikke har så voldsomt meget mange materialer, så synker den hurtigt, så den fisker i samme sekund, den har, tager vandet, på grund af den her Pro Flexibeat. Fedt mønster. Den forventer jeg mig meget af. Tak fordi I kiggede med. Klang og bræk.